Kom så. Ræk på den fod. Kom så. Ja, hold den. Kom så, sving. Kom så, hold den. Kom nu. Kom så, Emil. Finish it. Gør den. Kom så, gør den. Kom så. Kom så. Du kan godt. Nej, hvor er du fint. Kom så. Red man. Little red man. Er der 3 tilbage? Ja. 3 projekter. Se. Lige stop den. Nej. Nu kom ned. Kom herned. Kom herned, du. Ej, hvor er du bare tøj. Skal du helt op på toppen? Hey, ja.